Hej, i denne video, der viser vi, hvordan man sætter bankbox-systemet op, og hvordan det fungerer. Til at starte med, så er der en /bankbox kommando, hvor man skal gøre lidt forskelligt. Til at starte med, der skal man sætte, hvad selve bankboksen er. Så hvis vi prøver bare lige at sætte den til at være her. Bankbox, set box. Så skal vi også lige gøre, så skal vi lige tage noget iron fence også, og sætte det her. Eller jo, det skal vi faktisk. Nej, vent, det skal vi faktisk ikke endnu. Det gør den jo automatisk. Det er min fejl. Hvis vi lige fjerner det her. Vi skal faktisk gøre sådan her. Vi skal nemlig skrive sådan her. Og så skal vi skrive rg define gate bank. Sådan der. Så ved den, at det er her, at der skal sættes arguments. Og så skal vi også lige skrive bankbox set gate. Sådan der. Så skal vi lige herinde, der skal vi lige markere det område, der sådan er lukket af til bankbox. Så hvis vi skriver rg define bankbox, så mangler vi lige at sætte lidt lokationer, hvorhen itemsene de skal droppe. Så bankbox at log, kan ikke stave det, sådan der, at log. Sådan der, så kan der droppe items. Så det sidste, vi egentlig mangler, det er lige at sætte nogle rare og nogle normale items. Så hvis vi skriver bankbox normal items, så sætter vi bare lige nogle diamanter ind her. Og bankbox rare items, sætter vi bare lige nogle diablocks ind. Så mangler vi at sætte en NPC op. NPC create Jordan Belfort. Det her navn, det kan selvfølgelig ændres. Og der kan man se, at det koster 2 diamond blocks for at købe en kode. Og det kan også ændres i scriptet. Så mangler vi egentlig bare at købe en kode her. Det koster 2 diamond blocks. Så kan vi se den trække, og så skriver den din kode. Koden er aktiv 2 timer og kan kun bruges af mig. Så kan jeg så gå ind her og røve den. Og der skal man have en bankbox-kode. Så står der så, at jeg skal skrive min kode. Jeg har kun ét forsøg. Jeg har 10 sekunder tilbage. Så hvis jeg skriver nu, så står der, at jeg rører bankboksen i A+. Og det her, det kan nemt ændres. Og I kan se rundt omkring, hvor der er lokationer, der dropper den. Og den her gate her, den kommer op. Hvis man bruger MC Setups combat system, så kommer man også i combat. Lidt tid efter, så burde gaten åbne sig. Jeg kan ikke lige huske præcis, hvor lang tid det tager. Sådan der. Og man kan altså købe en ny kode. Den kode, jeg lige har brugt, den er ikke aktiv længere. Og I kan også se, at nu der er cooldown på 45 minutter. Og jeg fik 1 diamond block og 6 dias. Nok lidt over. Hvis vi går herind i scriptet, så kan vi altså se heroppe i toppen, at man kan ændre på, hvilke items man skal bruge, og antal rare items, der dropper i gennemsnit, og antal normale items og navn for NPC'en. Så ja, det er egentlig det. Scriptet, det er en mega fed feature, og hvis I ønsker at se mere om det, så er det linket i beskrivelsen. Tak fordi I så meget.